Jeg vil godt høre et eventyr. Velkommen til eventyr med Silke og Muffe. Så er der eventyr. Eventyret om de tre bukkebruse. Der var engang tre gedebukke, som alle hed Bukkebruse. De havde stået en lang vinter i stallen og havde kun et tørt hø, så de var blevet meget tynde. Nu var det blevet sommer, og de skulle ud og æde sig tykke og fede af det friske græs på marken. Men for at komme ud til marken, skulle de over åen. Og det var farligt, for under broen boede der en stor, fæl trold. Trolden havde øjne så store som tallerkener og en lang, væmmelig næse med vorter på. Han sad under broen og ventede på dem, der skulle forbi. Hver gang han kunne høre nogen gå på broen, råbte han højt og kom frem for at fange dem. De tre bukkebruse var nødt til at gå over broen. "Jeg skal nok gå først," sagde den yngste bukkebruse modigt og gik forsigtigt ud på broen. Selvom den gik lige så stille, lød det trip, trap, trip, trap. "Hvem er det, der tripper på min bro?" skreg trolden under broen. Den yngste bukkebruse stod helt stille. Så sagde den med sin lille stemme: "Det er bare mig, den yngste bukkebruse. Jeg skal ud på marken og æde græs, så jeg kan blive tyk og fed." "Nu kommer jeg og tager dig," råbte trolden. Den yngste bukkebruse blev meget bange, men svarede alligevel: "Åh nej, tag ikke mig. Jeg er så lille. Vent lidt. Så kommer den mellemste bukkebruse, og han er meget større end mig." Trolden brummede lidt. "Ja, ja, ja, der," sagde han så. "Gå med dig, men sørg for at blive tyk og fed til næste gang, du kommer forbi min bro." Den yngste bukkebruse skyndte sig over broen og løb glad ud på marken. Lidt efter kom den mellemste bukkebruse hen til broen. Der var ingen vej udenom. Den måtte over for at komme på græs. Lidt forsigtigt trådte den ud på broen og gik et par skridt. Trip, trap, trip, trap, lød det. "Hvem er det, der tripper på min bro?" skreg trolden og stak sin næse frem og snusede. "Åh, det er den mellemste bukkebruse," sagde den mellemste bukkebruse højt, mens den så forskrækket på troldens næse. "Hvad laver du på min bro?" råbte trolden. "Jeg er blevet så tynd. Nu skal jeg ud på marken og æde græs," svarede den mellemste bukkebruse. "Nu kommer jeg og tager dig," råbte trolden. "Åh nej, tag ikke mig," bad den mellemste bukkebruse. "Hvis du venter lidt, så kommer den store bukkebruse. Han er meget, meget større end mig." Brummede trolden og trak næsen til sig. Så smut med dig. Men sørg for at blive tyk og fed, inden du kommer tilbage." Den mellemste bukkebruse skyndte sig over broen og sprang ud på marken til den yngste bukkebruse. Nu var det den store bukkebruse, der skulle over broen. Den var slet ikke bange og gik frisk fremad. Trip, trap, trip, trap, trip, trap, lød det højt på broen. "Hvem er det, der tramper på min bro?" skreg trolden og stak næsen frem. "Det er den store bukkebruse," sagde bukken med sin dybe stemme. "Hvad laver du på min bro?" råbte trolden. "Jeg skal ud på marken til de andre," sagde den store bukkebruse roligt. "Vi har brug for græs, så vi kan blive tykke og fede."
Nu kommer jeg og tager dig, råbte trolden. Kom du bare, sagde den store bukkebruse. Jeg vil gerne hilse på dig. Trolden klatrede op på broen og rakte sine lange, grimme kløer ud efter den store bukkebruse. Men det skulle han ikke have gjort. Den store bukkebruse havde lange horn i panden, som den kunne stange med, og den for løs på trolden og stangede ham i stumper og stykker. Trollens hoved faldt i vandet, og det samme gjorde hans krop og hænder og fødder. Alle stumperne blev skyllet væk i åen. Den store bukkebruse fik ikke en skramme, og den gik stolt ud på marken til de andre. Nu er vi af med ham, den grimme trold, sagde den store bukkebruse. Han gik i stumper og stykker. De to andre bukkebruse kiggede under broen. Det var ganske rigtigt. Trolden var væk. Den yngste bukkebruse løb rundt i ring af glæde, og den mellemste bukkebruse sprang også glad omkring. Den store bukkebruse nikkede med sine store horn og gav sig til at spise græs. Snip, snap, snude, så er den historie ude.